for at støde til min partifælle Carsten Wittmann, der holder skansen, mens jeg står her. Vi forhandler lokalt om 6,5 milliarder, om pasning af børn i børnehaver og dagpleje, om undervisning af børn i vores skoler, om kulturinstitutioner som biblioteker, museer, musikskoler, om forskønnelsen af vores bymidte, blandt andet Stændertorvet foran vores smukke domkirke, samt vores parker og grønne områder. Om vores veje og stier, hvordan vi gør det mere trygt og færdigt i kommunen. Vi forhandler om kærlig pleje og omsorg for vores plejekrævende borgere, og mere effektiv drift af kommunen, blandt andet ved hjælp af IT. Om vores sårbare borgere, der har brug for en hjælpende hånd fra en socialrådgiver, en pædagog eller en anden af vores medarbejdere. Om gode rammevilkår for vores virksomheder, så de kan klare sig i den lokale, den nationale og om nødvendigt den globale konkurrence. Fra konservativ side kæmper vi om borgerlige aftryk på det budget. Vi kæmper for nedsættelse af grundskylden, så den automatiske stigning fra 450 til 475 millioner kroner, som Roskildes borgere ikke slår igennem fra næste år. Men det er svært, for det står 1912 på rød stue til favør, når vi stemmer. Sker der fejl i kommunerne? Det gør der desværre. Vi arbejder med mennesker, så uanset hvor meget vi kontrollerer, vil der ske fejl. Christiansborg-politikere kommer jævnligt med et udfald om, at hvis kommunerne ikke kan leve op til deres ansvar, så må Christiansborg tage opgaven fra kommunerne. Det ønsker vi ikke. Borgerne er opgaver løses bedst lokalt. Og hvad er det i øvrigt for noget fis? Når staten finder ud af så simple ting som at få togene til at køre til tiden, så kan vi tale om opgaveløsning. I aftes tog Chewbacca et særdeles relevant emne op. Han talte om budskaber, de unuancerede synspunkter, de simple paroler. Politik kan være svært at formidle. Når jeg taler med folk, så taler de om, at vi er så kedelige. Om hvordan Johannes ser så sød ud i en stram bluse. Hvordan vi trækker til det mere frisk i vores kommunikation. Jeg har svært ved det. Jeg har svært ved at sige platte ting for at få folks opmærksomhed. Det kan da godt være, at vi får penge. Vi skal smide slipset. Så i stedet for slogan som borgerlige stemmer, der arbejder, mod til at skabe sammenhæng, så skal vi bare springe ud med nogle mere moderne udtryk. Jeg ved ikke, hvad det skal være. Større patter, lavere skatter.